I den her uge her, der vil jeg vise, hvordan du strikker sådan et helt almindeligt basic trekantsjal, der bliver slået op heroppe i halsen, og så bliver det strikket denne her vej ned. Og jeg vil vise, hvordan du super let med bare tre nøgler og garn i tre forskellige farver, kan lave et super, super flot farveforløb. Noget af det, jeg synes, der er rigtig vigtigt, når man skal lave sådan et farveforløb, det er, at man vælger to farver, der er i rigtig god familie med hinanden. Her der er det en violet og en støvet rosa. Og de ligger sådan lige ved siden af hinanden farvemæssigt. Den ene den er lidt mørkere end den anden. Og så har jeg valgt en, der spræller rigtig godt ved siden af. Og det er nemlig sådan en lidt karrigul en. Og den er komplementær til den lille af. Og det er den, der vil få det hele til ligesom at hoppe lidt. Hvis den nu skulle være komplementær til den rosa i stedet for, så havde jeg valgt en støvet grøn. En støvet blå kunne også være rigtig flot, så det var lidt mere afdæmpet. Og hvis jeg gik hen og valgte en anden type rosa eller en anden type violet, så ville jeg enten vælge en, der var en tand mørkere eller en tand lysere. Så ville det være meget flot tone i tone. Men her der viser jeg altså, hvordan du med tre farver kan skabe et super fedt farvespil. Så se med. Ud over tre forskellige farver garn, og her der har jeg jo valgt Soft Alpaca fra Hobby, så har du brug for fire maskemarkører. Og det er jo ligegyldigt, hvordan de ser ud. Og så har du brug for pinde og naturligvis en opskrift. Jeg linker her under videoen til to af mine trekantsjals opskrifter. Når jeg skal strikke med sådan nogle nøgler garn her, så foretrækker jeg at tage mit garn indenfra, hvis det er muligt, og så få fundet en garnende, og den var lige her. Nogle gange så risikerer man, at nærmest det hele det popper ud. Det skal man være lidt forsigtig med. Ved den gule her, der fik jeg lige lovlig meget garn ud, og det jeg gør, det er bare, at jeg lige så forsigtig popper det ind i igen. Så forsigtig jeg nu kan. Og så kan man trække indenfra af. Altså, og den kommer ikke sådan rigtig ind i. Bare sådan lidt. Bare sådan, så jeg stadigvæk kan trække. Jeg har snydt lidt og strikket et lille stykke, for at du kan se, hvad jeg laver. Og det er stadigvæk svært sådan rigtig for alvor at se farverne, men jeg vil vise, hvordan jeg strikker teknikken, mens jeg stadigvæk har få masker på pindene. Og så vil jeg strikke et godt stykke længere, og så vil jeg vise dig, hvordan det så ser ud. Det der er, når man har de tre nøgler garn, det er, at man slår masker op med det første nøgle, så strikker man næste pind med nøgle nummer 2, og så vender man og strikker næste pind igen med nøgle nummer 3. Og så hænger garnet på samme måde, som det gør her hos mig. Og farverækkefølgen er faktisk stort set ligegyldig. Nu skal jeg lige have maskerne her op på pinden. Sådan der. Og jeg er jo som sagt ved at strikke et trekantsjal. Der hænger altid to garnender, der hører til et garnnøgle, i den side, hvor du skal strikke. Og du skal altid strikke med den, der er den nederste. Og det du gør, det er, at du tager den op og lægger den ligesom foran, når du skal strikke, sådan så den anden, den er hernede bagved. Og så tager du din strikkepind. Slup. Så skal jeg lige prøve at se, om jeg kan få den her wire her væk fra videoen. Sådan der. Og så strikker du bare. Og lad os nu se. Jeg var ved at strikke et sjal, så jeg skal lige se, om jeg har et omslag nu, eller om jeg havde det på sidste pind. Jeg skal have et omslag nu. Sådan der. Og det er jo som sagt bare et helt almindeligt trekantsjal, strikket op fra og ned. Og jeg har linket til to opskrifter, jeg har på sådan basissjaler, hvor du kan strikke på den her måde. Og du kan jo strikke med ligegyldigt, hvilken type garn du vælger. Jeg har bare valgt det her meget lækre Alpaca Soft her fra Hobby. Så strikker jeg hele pinden hen, så maskerne nu skal strikkes. Og jeg strikker ret. Og jeg strikker ret på alle pinde. Her bagpå, der kunne se alle mine endehæftninger.
Sådan der. Så er jeg nået hen i næste ende her. Og så smider jeg jo min pind. Når jeg strikker sjaler, så foretrækker jeg at strikke på rundpinden. Og jeg har her valgt Adelaide, der er en dejlig, dejlig spids rum, eller rumraket, skulle jeg til at sige. Jeg har lige læst børnebøger, hvis du er i tvivl. Der er en dejlig strikkepind med en rigtig, rigtig blød wire. Det er altså ikke en rumraket, det er en strikkepind. Den er god nok. Nå. Så er jeg jo her igen. Så er det jo præcis det samme. Jeg skal strikke med den lilla. Jeg har lige strikket med den lyserøde. Nu skal jeg strikke med den lilla. Jeg lader den lyserøde hænge, og så tager jeg den lilla op og strikker bare. Du ret derudad. Så det er der jo ingen ben i. Og så let er det faktisk at strikke de her striber her. Men du får lige set, hvordan jeg også strikker med den gule. Sådan der. Så er jeg igen i slutningen af pinden. Jeg lader pinden falde. Vender arbejdet. Er igen klar til at skal strikke. Der hænger to garnender her. Tag den gule foran. Så det er altså hele tiden strikkegarnet, det tager man op foran det gamle. Hvis man synes, man trækker den første maske her løs, så kan man med sin lillefinger her lige vikle det gamle strikkegarn to gange rundt om lillefingeren. Så har man lige lidt hold på den. Ikke at man skal stramme helt vildt til noget som helst, det skal man ikke. Men så har man lige lidt hold på sin maske. Og så er det jo bare igen derudad med den gule. Og lige om lidt, der vil jeg lige vise dig, hvordan at jeg med min kantfarve får det her bundet rigtig fint sammen. Men først skal jeg jo lige strikke min pind færdig. Sådan her. Så har jeg fået strikket min pind færdig. Her der har jeg min vrangside, og her der har jeg min retside. Så kan den lige ligge her og vende opad. Og det er jo stadigvæk bare et mikro lille sjal. Og som du kan se, så den gule, den brager rigtig godt igennem, og det gør den jo, fordi det er komplementær farven. Og når jeg når ned til slut i mit strik, så strikker jeg sådan en fin blonde kant, og det gør jeg jo i den her lækre kitsilk, der også er fra Hobby. Og som du kan se, så er den jo i farvefamilie med den ene af farverne. Og alt afhængig af, hvordan du gerne vil have dit strik, det bliver, skal det være endnu mere vildt. Ah, men så vil jeg jo helt klart vælge en gul. Vil du gerne have det lidt mere mørkt i det, så vil jeg jo gå over og vælge en, der var tæt på den violette. Men jeg vil gerne lysne mit lidt op. Jeg vil gerne have det stadigvæk af vildt og spraglet, fordi det kan jeg jo som sagt rigtig godt lide. Og det er jo en smagspræference, hvad man rigtig godt kan lide. Derfor så har jeg valgt at tage den lyserøde her. Og så tror jeg, det vil være rigtig fint, hvis jeg tager min gule boho cardigan på til. Det tror jeg vil passe rigtig godt. Jeg skal nok lige smide billedet ind af den, så du lige kan få den at se. Som sagt, så vil jeg lige strikke en rigtig masse pinde mere. Og så vil jeg lige vise dig en gang til, hvordan det ser ud. Og jeg smider også lige nogle billeder ind af selve sådan et trekantsjal med sådan en fin kant her, hvordan det kan se ud. Glem ikke at give den her video en tommel op. Glem ikke at trykke på den røde knap herunder. Så vil du blive underrettet hver uge, når jeg lægger en ny strikkevideo op. Og ser du med på Facebook i stedet for YouTube, så kan du stadigvæk give en tommel op, give et lille hjerte, skriv en kommentar herunder, og del nu endelig den her video her med alle dine strikkevenner, så de også kan få et lille farvepift ind i deres ellers grå og triste hverdag, som det jo er her i vinterhalvåret. Kanten, den kommer jo til at se sådan her ud. Så det er her, hvor vi har lagt vores garn hele tiden, og det synes jeg jo giver en super, super fin kant, som der på ingen måde bærer præg af, at du strikker med tre farver. Sådan her. Nu har jeg fået strikket et godt stykke længere, og nu gør jeg lige sådan her, for så kan du fornemme, hvordan det bliver, når sjalet det bliver blokket og bliver strukket ud. Sådan der. Det bliver altså nogle super, super fine farver sammen, hvis man er til farver. Og som sagt, så kommer den jo til at få den her farve kant her, for ligesom at bringe det hele sammen igen. Og samle det, sådan, så det både er spraglet, men også får en lille smule ro på, og noget øjet kan fange, nemlig med blonde kanten her. Og så skal jeg lige overveje, om den også skal have kvaster i denne her farve her. Det ved jeg stadigvæk
ikke. Så. Men det her, det er som sagt sådan, at du kan strikke nogle super effektfulde striber i retriller med 3 farver garn. Og jo mere vildt du vil have det, jo mere skal du arbejde med komplementære farver. Og jo mindre vildt du vil have det, skal du arbejde med nabofarver. Og her, der linker jeg til min playliste på YouTube, hvor det er, at jeg har en hel række videoer, hvor jeg taler om farvelære. Glem ikke at give en tommel op. Og tusind tak for, at du så med.